crossbow kælderen, kælderen, for I kan da ingenting. Nej, kan da ikke. Og Tom er snillelsen, han er vores coach. Han får os op på skamlen. Søren Holmenlund tager med os, han har holdt styr på vores tro. Vi er på vej ned til stævnet. De skal bare smadre os ned i stævnet. For vi er FFI, Team FFI. Randers og Herning og Kolding, de skal have bare zigzag, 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 zigzag. Vi bryder på den store mål, selvom det er hårdt. Men sådan er det bare, hvis du vil vinde i det bryder sport. Thomas giver os stræk og hæv, så passer vægten. 20 omdrejninger, kom så drenge. Han har lavet en taktik, vi skal ned og kaste rundt. Vi er på vej ned til stævnet. De skal bare smadre os ned ved stævnet. For vi er FFI, Team FFI. Randers og Herning og Kolding, de skal være bedre når vi mødes. De skal have flyvetur på madrasse. For vi er FFI, Team FFI. Thomas og Drenge så cool, vi giver dem flyvetur. Hey mine venner, nu skal vi bryde på madrassen. Hvis jeg snupper ham af, så kan I smadre resten. Først skal han kastes i en hurtig flyvende mara. Jeg hiver op i nakken, så han kommer i stor far. Nu mangler bare at dommerne slår øjne op, jeg har det valgt. Kom ned og se, det er tydeligt nok. Klappe mig, jeg er jo bedst. Jeg ikke løber nogen risiko. En splinter ny er blevet skru. Så har jeg sagt, nå alt for nemt. Kom så drenge, vi gjorde det. Vi er på vej ned til stævnet. De skal bare smadre os ned i stævnet. For vi er FFI, Team FFI. Randers og Herning og Kolding, de skal være bedre når vi mødes. De skal have flyvetur på madrassen. For vi er FFI, Team FFI. Thomas og drenge så cool, vi giver dig flyvetur. Det lyder dalen af med godt, det der.